God aften og velkommen til. Sådan der. Så kunne jeg også være her. Så kan godt fjerne kommer om 2 minutter her. Så kunne jeg også være. Jamen velkommen til. Dejligt, I gider at være med. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde en anden en end den der. Fordi jeg synes da godt nok, den skinner lidt op i lyset. Min ting her er blevet væk. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg glemmer at lægge det på plads. Du kunne heller ikke finde det sidste gang. Her, se. Sådan en lille en der er bedre end en stor en. Væk med den. Så, hej og velkommen til. Eller velkommen tilbage for jer, der har kigget med her de sidste par dage hos mig. Og jeg kan lige se, at jeg har et kabel, der driller. Vi prøver lige at rykke telefonen lidt, så vi får kablet ud af billedet. Eller hvad det nu var. Det var bedre. Bedre. Jamen, velkommen til jer alle sammen. Tak, fordi I gider at lege med. Og jeg skal lige kigge og se, hvem vi har med her, om jeg kan se det. Jeg kunne se nogen af jer. Det, vi skal lave i dag, det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg tror, der er en herinde, der nogle gange læser mine tanker. Fordi der er faktisk en, der lige har lavet noget, som går meget godt i tråd med noget, som jeg længe har ville lave. Faktisk meget længe har ville lave, og ikke rigtig fik lavet. Eller ikke rigtig har fået lavet færdig. Velbekomme, Marianne. Det er altid hyggeligt at underholde jer. Og jeg har faktisk let efter at komme hjem fra sommerhus på, hvor er det, jeg har den lille bitte æske. Fordi på et tidspunkt på Lisbeths krabtræf, jeg tror, det var den allerførste Lisbeths krabtræf, jeg var med på, der fik man en lille bitte æske, hvor der var en lille bitte dej i. Og æsken, den har jeg gemt længe. Jeg splittede den ad. Og så har jeg gemt den længe. Og så var det faktisk en dej, man kan stadigvæk, tror jeg, købe hos Gummiaben. Men jeg tænkte bare, sådan en lille bitte æske, den er faktisk næsten mindre end en gammeldags æske, man fik en ring i. Den ved jeg ikke, om man stadigvæk får ringe i dag. Men sådan en lille firkantet æske, den var bare i trekantet. Og for meget, meget lang tid siden, så tegnede jeg sådan en del hernede i min notesbog. Det her, det er sådan nogle bøger, jeg har, hvor jeg skriver idéer i, og dem har jeg mange af. Og nu fik jeg fundet den idé, jeg havde skrevet. Og den kommer fra en mini gummiaban-æske, som der også står her. Så har jeg siddet og leget lidt med den lille udgave, og en eller anden grund, så er den røget ud af den her notesbog. Så derfor så kan jeg ikke vise jer. Men den ser faktisk sådan her ud, som jeg har tegnet her. Og så havde jeg egentlig en plan om, at jeg ville lave en julekalender ud af det, eller en adventskalender. Og det har jeg faktisk haft i et par år nu, og jeg har ikke nået det, og i år kom jeg også for sent i forhold til, at jeg nu har haft nogle år, hvor jeg laver både julekalender og adventskalender. Så det, jeg egentlig havde planer om, det var, at man skulle lave sådan et trælignende her. Jeg har ikke helt tænkt den færdig, fordi her der er faktisk kun 23. Og hvis vi laver en mere her, så har vi, og en mere her, så har vi 25. Så det var et eller andet med, at jeg ville finde ud af, hvordan får jeg lavet det her, så det bliver fint, fordi jeg kunne også bare sige, at jeg fjerner den i midten. Så det var egentlig lidt min tanke. Og så tænkte jeg lidt videre. Det er så ikke nået at lave en tegning på, men det er der, hvor der er en af dem, der plejer at kigge med, og jeg har ikke helt set, om hun er her i dag. Men jeg skal nok sige, at navn har faktisk lavet noget, som der er blevet lagt op i en eller anden gruppe, og jeg glemte at notere, hvor det var, jeg så det. Og jeg kan godt fortælle, hvem det er. Jeg har ikke fået skrevet hele navnet ned, men det er Naja, og så hedder hun et eller andet, og så hedder hun Vejer, Strup, Vejer, et eller andet. Men det er i hvert fald Naja, som ret tit kigger med.
og har sådan nogle søde, sjove teksthilsner, hun skriver ind imellem. Og hun har faktisk lavet noget, og nu vil jeg prøve at vise jer, fordi jeg har ikke en telefon fremme, så jeg kan vise jer, hvad det er, hun har lavet. Men jeg kan vise jer det i et eksempel, fordi hun har faktisk lavet... Hun har faktisk lavet noget, der starter med at se sådan her ud. Og der har jeg en lidt anden udgave med nogle firkantede æsker, tror jeg det er. Jeg kan faktisk ikke huske. Jo, det tror jeg, de er firkantede æsker. Men hun har faktisk vist sådan en her, hvor alle de her, de sidder sammen. Og hvis de sidder sammen i en lang stribe, det kan man gøre på flere måder med et stykke karton, eller bare med noget bånd. Og når man så samler dem her, sådan her, skal vi lige have den sidste med, så får man sådan en samlet æske her. Og det har Naja faktisk lige lavet en æske på, og det er egentlig lidt sjovt, fordi den tænkte jeg faktisk også. Og hvis I lige hænger på et lille øjeblik, så skal jeg gå herhen bagved, fordi der har jeg faktisk noget, der er lidt i samme stil. Det her, det er en, hvor under jul ligger der faktisk sådan en her, som har lidt det samme princip. Det her, det er bare sådan en legeudgave, jeg har haft. Men princippet er, at man retter den ud, og så har man sådan nogle æsker her. Og denne her kan man så lave til en adventskalender. Det har jeg faktisk lavet i noget live, og den ligger i min film. Og det er lidt den samme princip, som denne her egentlig er lavet efter. Jeg ved ikke, hvordan Naja, hun åbner sine æsker. Men det, jeg vil vise jer, det er, hvordan man laver en trekantæske. Og så kan man jo lave den her sammensætning, som Maja har gjort, eller lave det som et juletræ, eller hvis man tænker, man vil noget andet, hvis man har nok, så kunne man, man kunne også bare gøre sådan her, så har man også en adventskalender, der er fire pakker her. Jeg ved godt, det er lidt for sent nu, men man kan jo lave lige præcis, hvad man vil med de her æsker, og bygge videre. Det er en, der blev lavet på... Okay. Jeg ser ikke Gavlhusets Krea-klub. Så er jeg spændt på at se, om jeg har fundet de samme mål, fordi jeg vil vise jer, hvordan man laver det her, fordi der er ikke brugt en dej. Det er ren matematik, og det har jeg lavet for jer. Jeg har lavet matematikken. Det er lige vil sige sådan lidt matematik noget, og jeg overhovedet. Nej, jeg var også med der. Okay. Jeg er ikke sådan en matematisk person, men jeg har læst mig frem til, at det her hedder en lige side trekant, fordi alle tre sider er lige lange. Og for at få sådan en, så skal man lave vinkler her på 60 grader. Og så skal man jo have en gammel vinkelmåler, alt muligt andet, så det bliver for bøvlet. Så derfor så har jeg fundet ud af at lave den i hånden. Og der har jeg så en lille tegning her, hvor jeg har leget. Men inden vi kommer til den, og I skal nok få nogle mål, og jeg skal nok tegne det her nede, som jeg plejer, så vil jeg lige vise jer, at gummiabans æske, nu den her, den er næsten limet sammen, men gummiabans æske, det er sådan en, der ender med at have sådan nogle flapper i begge sider. Vi kan måske prøve at lave den i flere udgaver, og så lukker man ned sådan her. Og så skal man på en eller anden måde lime den her fast. Det her, det er en stor udgave af gummiabans lille bitte æske. Den er ikke meget større end sådan her, og ikke særlig høj. Men så har jeg leget lidt, fordi man kan jo også gøre noget andet. Hvis jeg nu starter med lige at gøre sådan her, så kan I se, det her det er samme størrelse. Men så sker der noget, når jeg tipper den. For den ser sådan her ud. Jeg er simpelthen leget med højden på æsken, og så i stedet for at lime de her flapper ned, så har jeg lavet dem mødes herop i en spids, lavet nogle huller og bundet et bånd i. Så det er sådan en anden udgave, jeg har gjort her. W... Nå! Jeg skriver du wow, Pia? Er det det, der skal stå? Så det vil jeg selvfølgelig vise jer, hvordan I kan lave den her. Og jeg vil vise jer det på... Nå, så kommer der et A lige om lidt. Yes!
Ah, det er godt, Pia. Var det god? Nå. Ej, skal vi sidde og læse hele tiden? Nu kan jeg ikke følge med, hvis jeg skal sidde og læse, jo. Jeg kan slet ikke se, hvad der står her. Der står ja. Jeg ved ikke, hvad der står. S-M-U-T-T-E-D. Det gider jeg ikke sidde og læse. Nå, vi skal i gang med at lave det her, og jeg har egentlig lavet nogle mål, som er ganske simple. Nej, der stod noget på tastaturet. Nå, du har bare siddet og lige gjort ren. Nå, det er en fed æske. Nå, nu skal I høre. Vi skal i gang med at lave den. Og jeg skal lige finde... Det kunne jeg egentlig bare tage ud af min bog her, for jeg tror faktisk lige den her. Der er nogen, jeg ikke har udfyldt. Jeg har masser af sådan nogle notesbøger med alt muligt i. Nu tager vi lige den her, og så laver vi lige... Fordi der er to ting, man kan. Og der er nogle principper i det her. Ej, jeg tror faktisk, at jeg vil vise principperne. Jeg tager mit scoreboard, og I bruger præcis, hvad I vil. Så tager jeg et stykke A4. Jeg tager også, for at lave lidt spændende, så tager vi et stykke... Hvad skal det være for en? Det skal være den her, tænker jeg. Så tager vi et stykke 12x12. Og princippet er det samme. Den her kommer jeg til at lave mine skårelinjer på bagsiden, for så kan I bedst se det frem for det her pynt. Men nu tager vi principperne, og jeg skal nok lave en tegning til jer. Jeg skal lige have fjernet det der, så jeg ikke ødelægger mit karton her. Sådan. Principperne i denne her æske, uanset om man vælger at lave denne her, eller man bare laver den her lille flade ting, som jeg også havde i rød før, så starter vi med det samme princip. Jeg skal faktisk have en mere, fordi jeg tænker, at vi laver tre udgaver, så vi tager lige en rød mere. Og lige har klar. Nu går vi i gang med princippet. Princippet går ud på, at man laver noget i lidt en bestemt rækkefølge. Skal lige finde den, den er her. Man starter på den længste side. Og det kan være nu i dag 4. Og det, man gør på A4'en, det er, at man starter med at lave de tre sider i vores lille skabelonstegning. Og den første... Jeg kan lige vende den her om. Den første, vi laver, og det her, det er principperne. Den laver vi ved 3/3 fjerdedele. Og jeg skal nok skrive det ned. Der laver vi lige en streg. Så hopper vi ud til 7,5, og så laver vi en streg igen. Og så hopper vi ud til 11¼, eller en fjerdedel. Og hvis man tæller, så har man 3 3/4 dele i hver del her. Det er det eneste, jeg har gjort. Så det tegner vi lige hernede. Vi har et stykke papir. Nu laver vi det lige sådan... Sådan her. Og så skriver vi A4. Så vi laver en falsning. Og vi laver en falsning. Og vi laver en falsning. Og jeg har valgt at udnytte hele mit A4. Så derfor siger jeg 3 3/4 dele. Jeg siger 7½. Og jeg siger 11 1/4 dele. Jeg håber, I kan læse det. Det burde I kunne. Det er princippet. Så vender jeg den, om jeg vender den vej, eller vender den her vej. Det er lige meget. Vi vender den bare på den anden led. Og så kommer der et princip igen, fordi det princip, det hedder 3¼. Og det skal man huske 2 gange, så man herfra går ud og finder 3¼ og kører helt vejen ned. Så vender vi den en omgang.
Og så tager vi igen 3¼ og kører hele vejen ned. Og det er igen det her med, nu er jeg helt sikker på, at de her to sider er lige store. Og det skal de være for at kan skabe min trekant. Og så har jeg en rest tilbage. Og resten, den svarer til højden på den her æske. Og hvis man vil tælle, så er det 1¼. Så den er 1¾ høj. Så nu tager jeg lige en tus, og så gør jeg lige sådan her, og laver en stiplet linje her. Og jeg laver en stiplet linje her. Og det er lidt vigtigt, at denne her og denne her har det her mål. Det kan også være den der. Det er vigtigt. Så en god ting er at tage først fra den ene side og den anden side. Nu har vi så egentlig lige lavet princippet. Vi lægger den lige væk, og så gør det en gang til. Vi starter med 3¾. Så hopper vi hen i 7½. Så hopper vi ud i 11¼. Så vender jeg den ene vej eller den anden vej, det er lige meget. Så tager jeg 3¼. Vender en rundtur. Og tager 3¼. Det er 2 af 4 akker, det er fordi, jeg kommer til at gøre noget forskelligt. Nu tager jeg mit 12×12. Jeg gør det samme. 3¾. Den er her. 7½. Den er her. 11¼. Den er her. Og nu smutter vi lige ind med den her. Og så kan I se, forskellen er bare, at det her stykke herude bliver længere. Og det gør ikke spor. Så vender jeg den om. Retning er lige meget. Så tager jeg igen 3¼. Det er vigtigt, at det er 3¼. Og nu kunne jeg tage noget af det her af, hvis jeg ikke vil have en bred æske, men det vil jeg gerne. Nu udnytter vi hele kartonet her. Så derfor vender jeg den om og tager 3¼. Jeg kunne også have skåret lidt af den, og så lave en ny 3¼. Så bliver det her midterstykke bare mindre. Det midterstykke, vi har nu, det svarer til denne her æske. Sådan her. Så denne her æske, den er, skal vi tælle, den er 1, 2, 3, 4, 5½ høj. Så 5½ tomme høj er denne her. Og det der stykke kan man jo lave mindre, så inden man laver de her 3¼, så skærer man bare noget af, som man nu synes. Så i princippet kunne man lave 4 højder af dem her. Du laver 2 imellem. Så har man en adventspakke ting, hvis man nu tænkte, man ville det. Så. Vi har haft gang i principperne, så hopper vi lige tilbage til et af de her ark. Det er vigtigt, at vi lægger den, som den er her. Altså denne her vej, med det lille stykke ude til siden. Nu skal vi så lige gøre noget mere. Og det er den, der kan gøres på flere måder. Det kommer an på, hvordan man gerne vil have æsken. Så nu laver vi en gummi-apan-æske. Så en tro kopi af den lille æske laver vi nu i en større udgave. Vi skal finde et punkt her i midten. Og vi skal finde et punkt her i midten. Og et her i midten. Og de der tre punkter, de skal ligesom sådan spejles hernede. Og det kan man jo gøre i en almindelig skæremaskine, hvor man finder punktet, og så laver man en prik og en prik ved hjælp af sin skæremaskine. Det kan jeg også godt vise, men nu laver jeg det lige først her. Så det jeg gør, jeg tager en blyant. Så finder jeg punktet her, og dem skal jeg jo lige skrive. De skal jo have mine punkter her. Punkterne, de hedder 1/7/8. Og denne herovre, den hedder, skal jeg lige regne, 5/5/8. Og den sidste her ude, den hedder 9/3/8. Så de punkter skal man markere på begge sider. Og jeg vil egentlig bare gøre sådan her, at jeg finder den første. Og den sætter jeg en prik her. Jeg kan lige rykke lidt.
Hvis man så har gjort lidt ligesom jeg, nu rykker jeg den her op, så har jeg på mit skærebræt, der har jeg lavet hele og halve. Og det her, det heroppe i toppen, det kan I ikke se, men det er faktisk stregen lige før en 2, så derfor går jeg herned, og så finder jeg den, og så kan jeg markere den her. Det var den ene måde at gøre den på. Nu finder jeg lige den anden herude. Den skal hedde 5/5/8, det er den, der ligger her. Og vi finder også lige den sidste. Den hedder 9 3/8, bum bum bum, ligger der. Man kan også gøre det på den måde, at man simpelthen hjælper sig selv med at finde 9 3/8 her. Jeg ved godt, jeg er lidt ude af billedet, så kører man herned. Og så lander man her, og så ved man, hvor det er, den skal være hernede i den anden ende. Det er også måden, man kan gøre det på. Nu rykker jeg lige ned igen. 9 3/8, den er her. Jeg rykker ned. Og så finder jeg, skal jeg bare lade være med at flytte den, så finder jeg mit mærke her. Det er den ene måde, man kan gøre det på. Nu tager jeg lige den her, for jeg ikke lavede de sidste mærker. Så hvis jeg gjorde det her, så vil jeg jo sige 1 7/8, den er her. Og så vil jeg bruge min rille. Jeg skal lige lidt ned. Sådan. Min rille til at lave mærkerne. Så rykker vi ud til 5 5/8, den er der. Skal lige ramme der. Og så vil jeg bruge min rille til at lave mærkerne, så jeg sætter lige en mærke hernede. Den er også der. Og den sidste, den hed 9 3/8. Den er der. Og så skal vi lige have papiret til at ligge lige. 9, 1, 2, 3. Og så håber jeg, den passer. Fordi det er nogle gange, når man skifter værktøj, det passer faktisk meget godt. Sådan. Så derfor har jeg lavet markeringerne både top og bund. Det gør vi på den ene. Så gør vi noget anderledes på den næste. Det er den her. Vi laver næsten noget anderledes. Vi starter med heroppe i toppen. Og så skulle vi have det samme tal, altså 1 7/8. Det finder vi først. Og så sætter vi en markering her, men kun op i toppen. Så kører vi ud til 5 5/8. Den er der. Sådan. Der sætter vi mærken i toppen og i bunden. Så kører vi en tur mere ud til 9 3/8. Den er der. Jeg sikrer mig, at min arm er ude, og den er rigtig nede. Sådan. Og der sætter vi også kun mærke i toppen. Og I skal nok komme til at se, hvorfor der er forskel. Så hvis man skal lave mange af dem, så kan man jo sidde og gøre det her rigtig mange gange. Men der kan man også gøre et lille trick. Så nu tager vi den gummiapan-udgaven. Det er den, hvor prikkerne er både i top og bund. Så tager jeg denne her. Sørg for, at min falske linje er til den samme side. Så lægger jeg den her i. Så tager jeg den her og lægger den, så den kommer til at ligge næsten op til kanten. Og så siger jeg, jamen mit mærke er jo der, og mit mærke er der, og mit mærke er her. Fantastisk. Så vender vi hele pakken. Så skal man huske, at den ikke skal skubbes herind. Den skal blive herude til den yderste kant. Man kan også vælge at lægge den denne her vej. Det betyder ikke så meget. Og så lægger vi denne her, så den ligger lige. Og så har vi mærket, jeg skal lige have den lidt tættere på, så har vi mærket der. Og vi har mærket her. Og vi har mærket her. Og herover lavede jeg det lidt skævt. Sådan. Så nu har jeg de mærker, jeg skal have. Så vil jeg gøre det på den måde, og det kan godt være, at der er andre smarte måder at gøre det på. Men vi starter med gummiapan-udgaven, den der er ganske nem og simpel. Hvor jeg har 3 mærker i top og bund. Så tager jeg sådan en blomsterrunder og gerne en lidt spidsen eller et falseben. Det vælger I selv. Og så det, man skal nu, det er, at man på alle de her felter skal finde hjørnet hernede og mærket op i toppen.
Og så skal man lave en falselinje. Nu tager vi den her. Sådan. Så finder man krydset her i midten. Og mærket op i toppen. Og kører der. Og det gør vi hele vejen. Hele vejen på den her. Sådan. Og det er nemt lige at finde hjørnet her, og så køre ud. Sådan. Eller det synes jeg, det er. Det kan godt være, at man også kan gøre det på skæremaskinen. Så skal man bare være meget skarp i, hvor man har sit punkt hernede. Og vi tager også på det her hjørne. Og så kører vi den herud. Så gentager vi det hele på den modsatte side. Nu kan vi starte her. Finder min markering. Den er der. Og den anden side. Og en markering her. Så det er sådan en lille hyggeting. Og hvis man nu havde været ude i god tid, hvis Sus havde været hurtigere i betrækket, så kunne man jo have lavet 24 af dem. Eller lavet adventskalender. Det kan også godt være, at I ikke som sådan laver adventskalender, så kan man lave dem her som en sød hvert ene gave. Eller så afleverer man adventskalenderen for sent. Det kan man også. Så nu har vi simpelthen skåret en hel masse spidser. Det var gummiaben. Den rykker vi lige. Så tager vi den store udgave her. Og der skal vi gøre det samme. Nu er det bare her. Og her. Og så igen den modsatte vej. Lige trykker ud af hullet. Sådan. Og herfra. Og sådan. Og herfra. Så det er faktisk ikke en særlig kompliceret æske, hvis man husker de her principper, jeg ligesom har noteret her. Så kan vi lave den i alle de størrelser, vi vil, hvor vi udnytter bredden af et A4 eller bredden af et 12x12. Og så er det højden, vi laver forskel på. Hvis man vil lave den smallere, så bliver man nødt til at regne på, hvordan går det her regnestykke op, så man får vinkler, der er 60 grader. Og det har jeg selvfølgelig brugt lidt tid på at få tilpasset, men til sidst så lykkedes det mig, for jeg har faktisk ikke nogen passer mere. Det har jeg haft. Men det lykkes mig alligevel. Det tog noget tid. Så hele vejen på den her, så den ligner den anden. Det er det, vi kalder gummiapan-udgaven, og det her, det er gummiapan-udgaven med twist. Og der, og der. Sådan. Så tager vi den sidste. Og det er Sus-udgaven, tænker jeg. På den ene side har jeg de tre prikker, så der skal vi gøre nøjagtigt det samme, som vi gjorde før. Prik. Og derfra til prik. Og igen herfra til prik. Ej, jeg bliver da helt nysgerrig at se, hvad det er gummiaben. Nej, ikke hvad gummiaben, hvad det er gavlehuset har lavet. Jeg ser ikke ret tit gavlehusets live. Jeg ser Berits live, hvis det ellers passer ind i min kalender. Så plejer jeg at se Berit. Berit har jeg set i mange, mange år. Sådan. Så var den her jo lidt anderledes, for der havde vi kun en prik i midten. Men der gør vi selvfølgelig det samme. Vi finder punktet. Og herop. Og vi finder punktet. Og herop. Sådan. Så starter vi med den traditionelle gummiapan-ting her. Nu skal vi klippe den her ud. Og jeg klipper fra den her side, hvor jeg har lavet de her falske linjer, fordi heromme kan jeg ikke se de skrå. For så hårdt har jeg ikke trykket. Men jeg skal også bare klippe langs dem. Jeg kan også vælge at skære, men nu tager jeg en saks, fordi det synes jeg egentlig går fint. Jeg burde have taget en saks, der var lidt længere end det her, så jeg kunne lave det i et klip.
Men jeg skal simpelthen klippe alle de her spidser. Og jeg vinkler det lige sådan lidt, så jeg får det bedste lys i forhold til mine spidser. Så en rigtig lille hyggeopgave. Og I må hjertens gerne skære det på jeres skæremaskine. Det er I velkommen til. I bund og grund kan man faktisk lave hele den her optegning ved hjælp af en lineal. Og en bonefolder eller noget andet, der kan lave den her markering. Man behøver faktisk ikke at bruge en skæremaskine, hvis man heller ikke havde det. Eller en papirtrimmer. Sådan. Så den sidste spids på den her side. Oh. Det gør ikke noget, hvis man kommer til at lave dem en lille smule skæve her. Pyt med det. Når jeg kommer her ned til hjørnet, så klipper jeg lige en lille smule skråt. Ikke særlig meget, men lidt skråt hen til hjørnet her. En lille bitte smule. Helst ikke for meget. Det kan vi starte med at gøre herover i den anden side. Over til hjørnet. Sådan. Og så skal vi egentlig bare klippe her igen. Er I kommet i julestemning derude? Jeg synes, jeg er ved at nærme mig, selvom jeg mangler at lave sådan de rigtige juledekorationer. Jeg har faktisk tænkt til det, men det er faktisk endt med, at jeg har købt mig til et par, for at være sikker på, at jeg når for nogen. For med alle de her live og alt det andet, man skal nå, vi skal stort set noget hver weekend, nogle gange to gange på en dag. Lidt julestemning, meget julestemning, slet ikke. Jamen, jeg kender alle de der følelser i at være der og ikke være der. Så der er lidt julehygge nede i min stue, men ikke så meget, som jeg egentlig gerne ville. Og jeg skal snart have det gjort, for ellers så kan det for snart være lige meget. Men det er, når man er sus, så vil man for mange ting. Og så er der noget, der går fløjten. Sådan er det bare. Sådan. Det her, det er en tro kopi, vil jeg næsten påstå, af gummiæbans dies. Flytterod, men i julehumør. Jamen, det kan også noget. Så tager vi lige den store, fordi der skal vi gøre nøjagtigt det samme her. Vi skal bare klippe spidser. Så det gør vi lige. 100% julestemning. Træet, det kunstige, er pyntet med lyskæder tændt. Der skal jeg så også sige, at jeg har altså også juletræ. Nu mangler vi kun at bage. Der mangler af pyntning. Nå, vi har et juletræ stående ude i vores udestue med lys på, og der er lys ude i haven, men det er sådan nogle ting, det klarer Søren. Og så til jul har vi et lille træ indenfor, og det er simpelthen fordi, at der ikke er så meget plads indvendigt i mit rækkehus. Og det er oftest bare Søren og jeg, der er alene hjemme til jul, og så kommer børnene første juledag, hvor vi så udveksler julegaver, men der er det sådan lidt mere pakkeleg, og vi skal bare åbne de der julegaver, så vi kan lege og hygge. Så derfor har vi i en del år faktisk ikke haft det store juletræ. Indenfor. I har det, men I står udenfor. Jeg er ikke den, eller du er ikke den eneste, der har en tår troldekræn. Ja, altså. Altså, bage, det skal jeg gøre på søndag med mine piger, og jeg er lidt i tvivl. Nej, jeg tror, min svigerdøtter nåede at melde fra, og så min søster og min ene nevø har fået lov til at komme ind i hønsegården. Og mit barnebarn, Emma, skal også være med. Så må vi se, om jeg har tid til at bage, eller jeg sætter de andre i sving, så jeg kan passe barnebarn. Sammen med min søster måske, så kan alle de unge lave alt det praktiske. så det skal vi have lavet på søndag. Og på lørdag skal jeg have lavet lidt julekrærehygge med nogle veninder. Så det går det mest, der er lørdagen med, inden jeg skal til 30 års fødselsdag om aftenen.
Ikke noget vildt og voldsomt, men hyggeligt. Det er det altid. Og lige så pakket er min næste weekend, så det går slag i slag. Altså, det er så hyggeligt at sidde og klippe her. Og nu skal jeg lige ramme lyset her. Sådan. Og hvis man ikke har været med fra start, så det her karton, jeg nu klipper i, det er jo ikke sådan et kedeligt hvidt karton. Jeg har valgt at bruge et mønsterark, og det er fra en eller anden billig blok på et eller andet tidspunkt, og det er sådan en, hvor der er noget glimmer sat på også. Jeg synes, det var lidt festigt, det her. Torsdag til julefrokost hos Luna. Nå, er der julefrokost hos Luna? Det var jeg ikke klar over, hvis det altså er Luna Hobby. Men det kan godt være, det ikke er det. Der kan jo godt være andre lunaer. Så har vi også klippet denne her. Og fjerner lige de her dele. Ud til siden. Så mangler vi lige den sidste. Se, det her det er så en kopi af denne her. Nu kan vi lægge dem lidt sådan. Sådan. Vi laver lige en overlap, så kan de være der, tror jeg. Hvor midterstykket bare er bredere. Og derfor får vi en højere æske. Så rykker vi lige dem her, så tager vi den sidste. Og den var jo lidt anderledes. Så jeg starter med at klippe hernede. Herop må jeg ikke klippe. Endelig ikke klippe på den endnu, fordi så ødelægger I det, I skal. I klipper spidserne her på den ene side. Der, hvor vi har de tre spidser. Dem klipper vi stadigvæk, fordi det er vores bund. Ja, det skal jeg selvfølgelig også sige i forhold til denne her. Der skal man tænke sig lidt om, hvis man har mønsterkarton. Fordi det, vi laver nu, det er bunden af vores æske. På de andre, der kan man altid nå at skifte retning i mønsterkarton, og det kan man ikke rigtig på den her. Så nu har vi gang i bunden. Sådan. Og vi tager den sidste her. Og vi gør igen det samme. Klipper lidt skråt her. Men så begynder det at blive anderledes, det vi gør. Så vi starter lige her. Og vi skal ikke klippe de her skrå. Ikke endnu i hvert fald. Det første vi gør, det er, at den der false linje, vi har, vil vi gerne have væk. Og der kan man altid vende den om. Og så kan man nemlig klippe på den ene side af false linjen. Ned til midten her. Og på den anden side af false linjen. Og noget af det er lidt spild, da vi klipper på den her måde. Men det er den nemmeste måde lige at huske, at man gør det rigtigt. Og så gør jeg altid med min negl, lige river denne her af, og så får jeg sådan et mellemrum. Det gør vi også på den næste her. Klipper hele vejen ned langs falselinjen på den ene side, og på den anden side. Og kommer I lidt længere ind, så gør det ikke noget. Gør ingenting. Så det ligner egentlig lidt et hus. Så vender vi den om. Fordi nu skal vi gøre to ting. Vi skal have den vendt i den her ende. Der tager vi vores saks, og så klipper vi cirka sådan et stykke her. Det behøver ikke være pænt og lige. Men bare sådan et stykke her. Så går vi lige op i det her hjørne, og så klipper vi lige lidt skråt. Kun i det her hjørne, det andet er ikke nødvendigt. Så gør vi det samme hernede. Altså vi laver en spejlvending. Vi klipper lige hele vejen her. Så går vi herhen, klipper lidt mere skråt, end vi havde i forvejen. Så herover, der skal vi også lige klippe. Og når det nu er, så klipper jeg altså bare lige lidt skråt her, ned til samlingen, og lidt skråt her. Sådan. Så mangler vi den sidste del. Og det er ikke bare lige det, man tror, det er. Fordi vi har den her false linje, så cirka den bredde, jeg har her, det er ikke så vigtigt. Men jeg får min saks på og klipper sådan nogenlunde med lige afstand. Man kunne godt have markeret det, men det behøver man ikke.
Så nogenlunde lige afstand her. Sådan. Så den ser jo lidt anderledes ud end denne her. Nu tager vi gummiaben. Den oprindelige. Vi tager en bone folder. Og så tager vi alle de her flapper ind, og nu er det selvfølgelig nu, man skal i gang med viskelæderet. Oh. Hvis man har lavet mærker, som man skal have pillet af. Men jeg sørger lige for, at de her bliver trykket godt ned. Og for en sikkerheds skyld, så tager jeg lige mit viskelæder og visker lige herude i spidsen. For der har jeg min prik. Sådan. Så tager vi den anden side. Jeg har lavet dekorationer, bagt lakridssmåkager. Manden har bagt ydekær vaniljekranse. Lækkert, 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 lækkert. Sådan her. Sådan. Så skal vi også lige have dem her. Alle tre stykker skal lige falses. Og her må man godt lige sikre sig, at den ikke trækker skævt. At den passer sådan lige. Den kan godt trække en lille smule skævt. Så sikrer jeg lige, at I rammer. Det gør ikke noget, at man har en lille skævhed. Det har jeg her og her. Fordi når vi samler den, så betyder det faktisk ikke noget. Og det gør vi lige nu. Vi samler lige denne her. Jeg skal lige ned til min lim. Og den måde, jeg gør det på, det er, at jeg limer den her lille dut først. Der sætter jeg den her på, og så gælder det lige om at ramme false linjerne ud for hinanden. Så laver jeg min bund. Der laver jeg det bare med noget lim. Og bukker denne her ind over. Nu skubbede jeg lige bunden op i, så jeg skal lige have den lidt ned. Sådan. Og her skal man lige rette den ind, hvis den trækker lidt skævt. Og så putter vi lim på den her del. Sådan. Så har jeg nu lavet min bund. Og her kunne jeg jo vælge at lade æsken være sådan her, hvis jeg ville det. Men nu laver vi en gummiaban-æske, og der er lukningen bare, at man lukker de her ned. Og måske sætter en lille glue dot eller andet til at holde på. Eller man kunne bruge en eller anden lukke ting. Eller, nu havde jeg lige et lille restbånd her. Man kunne, når man dekorerer den, så sætter man simpelthen et bånd på her. Så man kan ende med at lave heroppe på forsiden. Det her skal selvfølgelig... Jeg tager lige et lidt længere bånd, tror jeg. Jeg tager lige noget... Den er godt nok lidt stiv, men vi tager lige. Hvis man har lavet dekorationsbånd på... eller prøvl. Dekorationsbånd. Hvad er det, du siger, Sus? Hvis man har lavet dekorationskartonstykker her, så vil man jo sætte denne her. For eksempel sådan. Sådan her. Så har man skåret en... Kan vi lige tage en af dem her, jeg har klippet af. Så har man skåret en trekant, der kan sidde her. Man har skåret et lige stykke karton, der kan sidde her. Man kan også lige klippe den over, hvis det er. Den behøver ikke gå ned i bunden. Men så er der jo noget, der holder på det her. Og når der er noget, der holder på det her, så kan man sagtens, når båndet kommer op her i siden, et eller andet sted, så kan man jo sagtens lave sådan en fin bånd. Lukningen her på forsiden for at holde æsken samlet. Hvis vi leger de her ude sad fast, ikke? Så vil den her nu være lukket fint. Det er det, der er gummiaban-udgaven. Så nu tager vi det, der er sus-udgaven, fordi så kan I komme til at se forskellen. Jeg gør nøjagtigt det samme, eller næsten, som jeg gjorde før. Jeg bukker lige mine false linjer her, dem alle sammen. Denne her har jo to skrå false linjer. De er ikke lige så skarpe som de andre, men jeg kan sagtens få fundet dem.
gøre os her. Sådan. Så skal vi have de her trekanter på den anden side. Sådan. Og så skal vi have den lange bane her. Sådan. Og den sidste her. Sådan. Og den her, den er så faktisk lidt nemmere at styre, når man limer den, fordi jeg putter stadigvæk lim på den her lille dut. Og nu tager jeg så denne her side og bukker ned. Sådan der. Og så putter jeg den her lille dut ned i, fordi nu kan jeg få skubbet den helt herop til kanten. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke får skubbet den skævt. Det gør en lille smule. Vi skal lige have hævet den en lille smule ud her. Hvis vi kan. Det skal vi kunne. Det kunne vi godt. Vi kunne rive den helt af. Vi putter lige lim på igen. Så gør det lige en gang til. Jeg fik lige skubbet den skævt ned i, fordi der er jo kun noget, der holder over i det her hjørne. Der er ikke noget, der holder herover i min højre side. Så der skal jeg lige sikre mig, at den bliver lige. Så gør jeg det samme som før. Så laver jeg min bund. Det bliver den der. Det var den, der ville derned. Så den ryger først. Og skubber et stykke på her. Putter lim på denne her. Jeg kan godt lige her ved lukningen lige at køre det helt ud i spidsen, for at sikre mig, at denne her limer godt herude i spidsen. Så har vi samlet æsken. Og denne her er bare bukket ned, og det gør vi også med denne her. Vi bukker den bare ned i. Ikke noget mere at lime den fast. Og hvis man har set mig lave æsker før, så ved man, at de her sider, de er faktisk med til at holde denne her lukning. Man skal lige passe på herinde, at den kommer rigtig i. Men nu gør det faktisk, at siderne er med til at holde på den her lukning. Så hvis man ikke vil have dobbelt lukning, som vi har lavet her, så kan man lave lukning på denne her måde. Og så skal man et eller andet sted ligesom vise, hvordan åbner man denne her. Det kan vi også komme til at vise, hvis det er. Så vi putter den lige ned igen. Sådan. Så mangler vi den her. Der gør vi det samme. Og nu har jeg falselinjerne modsat, så hvis mit karton flækker, så ved jeg hvorfor. Fordi jeg er jo falset på bagsiden. Men det går nok. Ellers kan man altid sværte det, hvis man synes, at man vil kredse lidt ekstra. Det kunne vi jo måske nok godt gøre. Det finder vi lige ud af. Og så tager vi de lange her. Og vi tager også en lang her. Jeg skal lige sikre mig, at den er der rigtigt. Det er den. Jeg er ikke for trukket noget skævt. Og den sidste her. Sådan. Så er der lige en ting, jeg skal have gjort først. Og der skal man lige kigge, om man har et mønster, der betyder, at den skal vende den her vej. Eller den anden vej. For mig er det lige meget. Jeg vil så tage en eller anden hultang. Man kan tage præcis, hvad man vil. Jeg tror faktisk, at jeg tager denne her gang. Og så skal man beslutte, hvor vil man gerne have sit hul. Og det er sådan en følelse af, hvor man er henne. Man kan måle sig til det og alt muligt andet, men Sus, hun kan bare godt lide at lave det sådan lidt på fornemmeren. Og denne her gang bliver det et lidt større hul, end det, jeg lavede på den første. Det var bare fordi, det prøver vi. Og vi tager lige på den sidste også her. Så kan jeg have et større bånd i. Sådan. Og der kan man jo godt putte de der metalringe på, hvis man vil. Man kan også tage sådan en eller anden hulforstærker. Der har jeg sådan nogle snifnuk her. Skal vi ikke lige tage nogle af dem? Det her, det er fra min Elisabeth Craft Dice. Hvor jeg har sådan nogle to sæt, der laver forskellige. Jeg har vist det før. Jeg kan desværre ikke huske nummeret, men jeg har sådan nogle. Hvor her kan I se mit snifnuk for eksempel. Og så kan man skære forskellige typer hulforstærkere. Det var bare noget, jeg måtte eje, så det gjorde på et tidspunkt. Så dem sætter vi lige på her. Og der ved jeg godt, at det hul, jeg lige har lavet, faktisk er lidt større end det her, men det gør jo ingenting. Så vi sætter lige de her snifnuk på. Upti.
så har vi lavet lidt ekstra sikkerhed i denne her. Sådan. Så tænker jeg, at denne her besluttede jeg lige, at jeg ville sværte. Så nu finder jeg lige en eller anden sværte. Og jeg tænker, at jeg vil tage... Hvad skal vi tage? Skal vi tage den der? Rustic Wilderness. Den tror jeg, jeg tager. Og så tager jeg lige en børste. Eller hvad det hedder, sådan en distress tool, tror jeg måske den hedder. Og det jeg så vil gøre, og fordi jeg vil sværte, så vil jeg gøre det, inden jeg samler dem, fordi så får jeg faktisk den bedste sværtning. Så jeg bukker lige det her stykke herude, og så sværter vi lige fra den ene vinkel og fra den anden vinkel. Så bukker vi den næste. Den sværter vi så også fra den ene og den anden. Og en mere fra den ene og den anden. Så har vi den sidste her. Den sværter vi fra den ene. Så kører jeg lige herude for enden. Og jeg gør faktisk også en lille bit smule her, for så er jeg helt sikker på, at så burde den altså ikke være hvid herude. Så gør vi det på de her dele også. Den ene og den anden. Og igen. Se, nu er det lige, hvor man skal holde. Ja, det bliver sådan. Og den anden. Og vi fortsætter lige her. Og vi tager også en tur her. Og der var lige der Suses hår væk med det. Så skal vi også lige de her trekanter. Og så er der nogen, der vil sige, jamen Sus, det er jo bare bunden. Jamen det ved jeg godt. Men nu gør jeg det, fordi det er simpelthen så ærgerligt, at jeg pludselig får den lukket. Og så er der et eller andet sted, hvor jeg synes, at der er noget, der skinner igennem, som det ikke skulle. Vi kan altså give den noget mere, men vi kan ikke, oftest ikke lige skjule, hvis vi har gjort det helt galt. Så det kan være et godt trick lige at gøre det på alle de her dele, fordi det er ikke altid, man lige tænker over, hvilken rækkefølge får man limet det i. Og så bliver man bare lidt ærgerlig, når det ikke bliver helt, som man vil. Så mangler vi op i toppen. Der gør vi det samme, som vi gjorde ned i bunden. En tur. Jeg tror bare lige, at jeg tager en tur hele vejen her. Det er næsten nemmest. Og vi tager også her. Så tager vi fra den anden side. Sådan der. Så kan jeg holde den. Se, det var smart. Der er sådan en holdehåndtag her. Whoops. Og så igen. I hver trekant. Og der gør jeg lige noget ekstra, jeg vender den lige om. Og så har jeg lige tænkt mig at gøre sådan her. Og det giver mening, når vi begynder at samle den. Så tænker jeg, at det giver rigtig god mening, at jeg lige har gjort det. For det gjorde jeg ikke på min første udgave. Og man kan egentlig også lige gøre noget mere, hvis man vil det. Man kunne faktisk også lige gøre sådan her. Det gør vi lige. Nu håber jeg ikke, at jeg har fået ødelagt den her lille tegning for meget hernede. Håber stadigvæk, I kan læse, hvad der står. Sådan. Og vi skal lige have gjort det på den sidste trekant. Og vi vender om. Og giver den lige en. Og her også. Sådan. Sådan.
så gør vi faktisk det samme med denne her, som vi har gjort med, den allerførste, vi putter lim her. Og det her stykke kunne have alle mulige mål, hvis vi havde skåret vores 12 gange 12 på den ene side, så det var kortere. Så skal vi lige have de her til at ramme. Og man skal endelig passe på, at man ikke får skubbet den for langt over. Jeg skal lige se, om man kan få hånden lidt ind og ramme den herinde, så den lige hjælper med at blive limet. Men ellers så bliver det hjulpet af, at jeg lynhurtigt får limet de her dele sammen. Så kommer jeg til at holde på selve min æske, fordi jeg får forstærket den her bund. Og der retter vi lige op, hvis den er blevet lidt skæv. Sådan her. Og sådan. Ej, jeg sidder simpelthen, min hjerne, den tænker jo også, sidder simpelthen og tænker over det der. Det er da godt nok pudsigt, at Gavlhuset har lavet noget. Jeg troede bare, det var Naja. Jeg vidste slet ikke, at Gavlhuset havde lavet noget eller det her. Så det var egentlig lidt sjovt. Spændt på at se størrelsen på deres. Sådan. Om de har brugt dejes, eller de har gjort det i frihånd. Nå. Nu har vi jo den her æske. Og så har vi jo de her. Og dem skal man jo så have bundet sammen. Og se, jeg har været nede i Rema og købe bånd. Og jeg fik sølv og lidt i guld. Så tager jeg sådan et bånd her, og nu vælger jeg et lidt tykkere end det andet, jeg havde brugt. Man bestemmer jo selv, hvordan man vil gøre, men man er tvunget til at putte den ind det ene sted. Og ud det næste sted. Og jeg kan jo godt vælge, og nu har den her gjorde jeg faktisk sådan, at jeg syede, så jeg gjorde udefra og ind. Så tager jeg den udenom og gør det igen. Man kunne jo også bare gøre sådan her. Sådan her. Og så kan man blive udfordret lidt, når man kommer herom. Men det behøver man ikke at gøre, fordi hvis jeg gør sådan her, så får den faktisk samlet lidt pænere, tror jeg. Her skal man passe på, at man ikke trækker for meget. Og det skal man uanset, hvordan man vælger at samle den. Men her ville jeg så have taget den her og puttet ud af samme hul her foran. Men hvis man skal gøre ligesom jeg gjorde før, så nu tager vi den lige ud igen. Så skal man sy op og ned, op og ned. Jeg skal også den der ud. Sådan. Så udefra og ind. Så det gør jeg også på den næste. Udefra og ind. Og den sidste udefra og ind. Og så fylder man selvfølgelig noget ned i, og for ligesom at sætte det lidt i relief, så har jeg lidt nye forsyninger her af julegodter. Nu pakker jeg dem ikke helt ud. Nu putter vi bare nettene i, som de er, fordi at, det kan være, at jeg kommer til at bruge dem til noget andet i løbet af december. Så vi klipper lige det her papirstykke af. Og så ser vi, hvor mange af de her net kan der være nede i denne her, som jo er den store, store udgave, jeg har lavet. Så det skal vi lige have puttet i. Det var 1. Det var 2. Det var 3. Så kommer der lige nogle snemand. Det var 4. Og hvis de nu ikke har været i pose, så er det lige før, jeg tror, at man kan have 5 af sådan nogle net her i. Og vi kan egentlig faktisk godt have 5, fordi vi har jo faktisk den her spids. Så lige få proppet de der endestykker ned, så de ikke stritter ud. Jeg skal lige have fingrene ind og lege med det her hjørne. Sådan der. Så tror jeg, den var der. Og så ned med denne her.
Så 5 poser vil jeg påstå, det kan man godt have. Så skal jeg nu have bundet den her, der skal man jo ikke trække til, fordi så ødelægger man simpelthen det her hjørne. Men man må sådan sidde og lege lidt med den. Jeg tror lige for god ordens skyld, så tager jeg altså lige den net ud, fordi den buler lidt ud her. Den bliver selvfølgelig kraftigere, hvis man sætter mønsterkarton udenpå. Det har jeg ikke valgt at gøre. Men jeg får samlet den sådan nogenlunde. Og så kan man gøre, hvordan man nu vil. Nu binder jeg den her gang. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Mit bånd er så bredt. Så jeg tror bare, jeg binder direkte en sløjfe. Og så kan jeg altid justere mit bånd i længden. Som jeg nu synes, det skal være. Og man behøver jo ikke at putte noget så tungt i som det her slik. Det kunne godt være, det var lidt mindre slik, man puttede i. Sådan. Og her nu giver det meget god mening, at jeg ligesom lavede det lidt grønt, fordi hvis man kan kigge lidt ind i den. Jeg skal lige have en limklat her. Jeg var nok for hurtig med at putte noget i, der fylder så meget. Men hvis man kan kigge ind i den, så kan man nu se, at den er grøn. Og det kan man også op i spidsen. Og hvis jeg ikke havde valgt så stift et bånd som det her, jeg havde valgt, så ville jeg også kunne få lukket den bedre. Jeg kunne også have strammet den mere til, hvis jeg ville det. Så skal vi lige have det her til at lime. Sådan. Den irriterer mig faktisk lidt, at den bliver så skæv med det her bånd. Men det kan godt være, det er, fordi jeg har puttet noget i. Det har jeg ikke i den anden. Sådan. Og så kan man sige, så er der jo egentlig bare tilbage og dekorere den, som man nu har lyst til. Og der kan man jo bruge hvad som helst. Og så lave en, man kan også lave sådan en julekugle. Og et par blomster, det må blive den der. Det her, det er gummiabans. Nej, hvad er det, jeg siger? Vrøvl. Det er Bartu Designs, jeg lige har her. Så har vi nogle blade. Skulle det ikke være eller sådan noget, vi laver på den her? Tænker jeg måske. Det tror jeg næsten. Jeg vil så bare lige få denne her lidt ud. Og der tror jeg egentlig bare, at jeg vil gøre det der falder mig nemmest. Nå ja, jeg havde jo det her tape, som engang kunne klister og ikke klister mere. Så det bruger jeg lige. Ved at putte noget lim på. Og så klipper jeg bare nogle af de her tape uden tape. Fordi tapen den er tørret ind og faldet af. Men derfor kan vi godt bruge dem alligevel. Her smider vi ikke noget ud. Lidt gør vi, men for lidt, hvis I spørger Søren. Sådan. Og så skal vi her på det, vi besluttede var forsiden. Der skal vi have sådan en juleklokke her. Så sætter vi lige et par blomster på. Den skal sidde der. Jeg skal lige holde den lidt på plads. Og vi sætter lige en blomst mere. Fletter dem lige sådan lidt ind i hinanden. Kom så. Sådan der. Det er lidt svært, når det er en trekant, fordi den er svær at have liggende, så I kan kigge med. Sådan. Så tager vi lige nogle blade, og dem runder jeg bare en lille squeeze. Og så stikker vi lige lidt blade her ind, og de skal nok ende med at komme til at sidde fast. Sådan her. Hvor skal vi have den? Den skal vi have heroppe også. Sådan. Og så kan man have en eller anden tekst. Har jeg en eller anden tekst fra forleden dag? Hvor blev mine tekster af? Du. Jeg har gang i så mange ting på mit bord.
De står måske herovre, det gør de. Fundet. Så kunne man tage en eller anden tekst, man nu har. Glædelig jul. Ting at sætte på en eller anden måde. Og jeg tror bare, jeg vil gøre sådan her. Nej, det var den forkerte vej. Vender den lige om. Så runder vi den sådan, strider sådan en lille smule ud. Sådan. Og så putter man en klat lim på herinde. Lidt mere end en klat lim. Lidt større stykke. Og så tænker jeg, at den skal sidde et eller andet sted. Skal lige have løftet den, så den kommer til at sidde, som jeg gerne vil have den. Skal vi bare sætte den her? Der. Sådan. Så trykker vi den lige ned herinde, og så kommer den til at sidde sådan lidt og stride ud. Så nu har vi lavet en ganske sådan simpel dekoration. Og jeg tror faktisk, jeg får en idé, fordi jeg skal faktisk hjem og besøge min eks-svigermor sammen med alle mine piger i morgen. Og jeg har faktisk overvejet lidt, at hun skulle have nogle trommer eller sådan et eller andet. Så det, eller et juletræ måske. Så det overvejer jeg lidt, skal ned i denne her. Så jeg binder den lige op igen og tager chokoladen ud. Så kan det også godt være, at den kommer til at stå bedre. Og så kan det være, at jeg finder nogle trommer at putte i. Det vil lige have. Altså, jeg er imponeret over, hvor mange der egentlig kunne være af dem her. Og hvis jeg havde lavet den lidt kraftigere og mere dekoreret den udvendigt, så tænker jeg, at den ville have været super, super. Se, den skal lige løsnes lidt der, så den ikke. Det må man sådan lige lege lidt med, hvordan båndet her det kommer til at spille bedst. Jeg vil egentlig gerne have en knude på, men det er som om det ikke vil. Så måske er det faktisk en meget god idé, hvis man fik båndet ud. Kunne vi ikke lige prøve det? Det gør vi lige. Vi leger lige lidt videre her. Vi går lige tilbage til det, vi startede med. Ude med den. Det her det er fronten. Så vi tager den der. Så skal vi have gjort det. Nej. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvad det var, jeg ville. Den skal lige vendes. Vi skal lige have den. Vi tager den lige ud. Man må godt lege. Så vi tager lige den her. Og hiver den igennem. Så tager vi den udenom her. Og så skal vi også den her igennem på forsiden. Så jeg trækker lige lidt i den der. Og det kan jo så være lidt en udfordring, hvis man har valgt et bredt bånd. Men jeg tænker, at det går. Sådan. Skal I se her. Så nu trækker vi lige så forsigtigt i de her bånd. Skal lige have den til at blive nogenlunde lige lang. Sådan her. Og sådan. Og så trækker vi igen. Tag en af gangen, tror jeg. Kom så. Sådan. Se, så får man faktisk en lidt pænere samling, hvis man gjorde det sådan. Og så har man begge båndene her, og så kan man jo så på forsiden, uden at binde en knude, det behøver man ikke, kan man lave en sløjfe, eller de kunne egentlig også bare hænge, som de var. Nu skal man lige, nej det gik fint, lige finde ud af, hvilken vej sløjfen skal bindes, så den ikke snurrer rundt. Men prøv at se her, og sådan var den anden. Det var den store udgave. Hvor vi er i principperne. Ja, et blødere bånd ville være bedre. Ingen tvivl om det. Det er meget nemmere med et blødere bånd. Hvis vi lige skulle... den som gavlhuset så havde lavet. Nu laver vi det i en susudgave. De her, de er ikke helt ens. De er heller ikke dekoreret. Men hvis jeg skulle dekorere dem, så har jeg jo... Da jeg sad og klippede den ud, også den røde, så fik jeg jo sådan nogle trekanter her i overskud. Det, man så kan gøre med en af dem, det er, at man tager lige og klipper et stykke af her.
Så klipper man et stykke af her. Man kan også skære. Og så prøver man lige, hvordan passer den. Den passer fint. Og så kan man jo nu lave af mønsterkarton, bruge den her som skabelon til at få skåret dem, der ligesom skal på her. Men hvis vi skulle gøre det der med, at jeg skulle egentlig vise to ting. Vi tager lige den hvide først. Denne her, hvis vi gerne ville have lukket den med bånd, og der bruger vi stadigvæk det her bånd, det er lidt blødere, så nu tager vi lige den. Vi tager lige den, og vi skal bare have noget, vi kan lave noget sløjfe af. Sådan her, og vi klipper lige her. Vi har den her trekant. Jeg ser lige, om jeg ikke har nogle flere trekanter. Vi skal nemlig lige bruge en mere. Det har jeg. Det her, det er jo dem, der har en false linje på. Og det er der selvfølgelig nogen, der vil se. Måske. Men nu kan jeg lægge denne her ovenpå. Jeg kunne også have vendt den op, men jeg kan se, hvor jeg skal klippe. Og så kan jeg lynhurtigt gøre sådan her. Så har jeg nogle trekanter. Den her er så lidt mere skæv, så den skal ligge på den ene side og rettes til på den anden side. Sådan. Så nu har man til at sætte på forsiden. Jeg vil godt lige have udlignet den her lidt false linje, og da jeg alligevel kommer til at dekorere den, tænker jeg, så er der nok ikke nogen, der lægger mærke til, at den har haft en false linje der. Så tager vi min lim. Så på den, der er min top, der sætter jeg lige den her på. Sådan der. Sådan. Den kunne godt have været klippet lidt bedre, men det går. Den er lidt skæv her. Sådan. Så tager man en trekant og sætter på bagsiden. Sådan her. Nu udnytter vi lige resterne. Det her, det er bare en sus-prototype. Så der kan vi sagtens gøre noget. Så nu har vi top og bund. Så skal jeg også have et eller andet der til siderne og se lige, hvad jeg har. Det behøver ikke nødvendigvis at være kønt. Det er bare en prototype, og der var jeg lige ved at køre en æske over, der stod hernede. Fysus. Nu skal I se her. Nu tager jeg lige og skal lige måle, hvor bred den her var. Den var 3/4. Sådan her. Den var 1 3/4, så hvis vi tager 1,5, det er cirka der. Sådan. En lang, lang strimmel. Jeg kan lige vende den op, så den er rigtig. Og lige den her igen. Og min false ting røg ud her. Det er, fordi jeg er ved at være i mangel af bordplads. Så nu har jeg lavet et bånd her, så skal vi lige have 3 af dem. Så jeg måler lige lidt hurtigt. Sådan. Og min fingermærke er væk. Der. Der. Sådan. Den er yes. Så skal jeg bare finde det her mål, og så håber jeg på, at det var det rigtige. Ellers må vi skære nogle nye. Jeg skal bruge 3 stykker, og forhåbentlig var det det rigtige mærke, jeg fandt. Så skal I se her. Sådan. Det, jeg så vil gøre med båndet, det er, nu tager vi det her bånd, klipper over på midten med en bedre saks. Åbningen er her. Det vil sige, at jeg skal have mit bånd til at sidde her. Så derfor tager jeg en af de her stykker og putter lige på her. Sådan. Skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den i en vinkel her. Husk, det er her, jeg har åbningen. Så nu sætter vi denne her, og så skal vi have denne her oppe på. Og jeg tror nok, mine noder skal vende den anden vej, uden at vide det med sikkerhed. Så det gør vi lige. Sådan der.
sådan. Noder. Den vej. Så tager vi lige bagsiden. Den er sådan rimelig nem at sætte på. Den bliver her. Godt, der har været en lille smule kortere, men det går. Og så skal jeg jo have sat et bånd herover på den anden side. Lige se, om der var en yderside eller ej. Det skal være her. Jeg putter lige lim på denne her. Vi skal lige have lidt ekstra herind, der kan holde på båndet, så vi ikke river båndet af første gang, vi binder. Og mine noder samme vej. Og så tager vi lige den her båndting. Og den skal være nogenlunde samme sted som den anden, så jeg skal lige have den op i højden. Den er cirka her. Sådan der. Så sætter vi den her på. Sådan. Så varet er, jeg nu har båndet siddende her. Så derfor så kan jeg nu lave en sød lukning her. Jeg skal bare ikke hive dem ud. Det var ikke helt tørt lim. Så jeg var lige ved at hive den ud. Men der laver vi så en fin sløjfe. Og klipper lige enderne fint til med en lidt bedre saks. Den skal jeg lige have fundet. Sådan. Så det var lukningen på, på gummiapan-æsken. Nu kan den åbnes i toppen ved de tre flapper, som vi har på dem her. Og så vil jeg lige vise, man kan jo lave et langt stykke karton, men man kan også tage sig noget bånd her. Det her, det er faktisk, lige det her, det er noget bånd, jeg skulle bruge til noget dekorationsnåde. Men hvis man nu tog sådan et bånd, der var bredt, og limede på hele vejen på en lang stribe her, så kunne man lukke det med det, men det vælger jeg ikke at gøre, for det her skal jeg bruge til noget andet. Så jeg går lige ned og finder noget af mit bånd hernede. Jeg har helt sikkert noget vi kan lege lidt med. Bum, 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 bum. Hvad skal det være? Hvad skal det være? Skal det bare være noget rødt? Rødt plejer jeg at have masser af. Jeg skal bare lige finde. Se, jeg har faktisk noget. Ej, det er ikke langt nok. Jeg tror sørme ikke, de er lange nok, dem jeg har hernede. Jeg kigger lige et andet sted her. Her måske. Her måske. Selvfølgelig kan jeg putte noget dekorationsmønster på den, men nu tager vi bare en sådan nem udgave af denne her, tænker jeg, og ser om det her bånd er langt nok. Lige tage den af. Lige fjerne min tape her. Og det her, det er altså også bare noget... det kan da være, jeg skulle tage den her i stedet for. Det er, jeg tror, det er noget remabånd. Hvor langt den skal være, ved jeg ikke, så nu tager vi lige hele den her af. Og så håber vi, den er lang nok. Den passer nok bedst. Så kunne man jo tage... Man kunne jo tage... Nu skal jeg lige ned i bunden her. Og finde noget. Jeg skal lige finde den rigtige. Den har jeg måske slet ikke i den bredde mere. Jo, jeg tror, den er her. Det her, det er en 3D-tape uden skum på. Eller hvad det hedder. Altså sådan et dobbeltklæbende tape med tape på begge dele. Nu skal man selvfølgelig lige være opmærksom på, hvor man har sine åbninger. Og hvordan man gerne vil have det. Men jeg kunne jo gøre sådan her og sige, at jeg skal have en stribe her. Så tager den næste. Der skal også have en stribe der. Og denne her, den har så godt nok en lidt anden lukning, men det gør vi lige. En der. Og vil jeg lige trykke bunden ned i. Jeg har måske også for mange nu. Det tror jeg næsten, jeg har. Men der er et par af dem her, der ikke er så... Oh.
Nu klister jeg på mig selv. Der er et par af de her æsker, som jeg lavede lidt fejl i, da jeg skulle skynde mig at lave dem. Og så kan jeg slet ikke glemme, at jeg troede, det var Naja, der havde været så super god. God aften, god aften. Jeg er ved at lave trekantæsker. Og nu laver vi lige en gavlhuset ting, har jeg så fundet ud af, det er. Og egentlig så er det en ting, jeg har haft i mit hoved i et par år, og ikke rigtig fået gjort noget ved. Og det er egentlig noget, der springer ud af en lille æske, man kan købe hos Gummiaben. En lille dejs, der laver en lille mikroæske. Og så tænkte jeg, at det kan Sus lave i større udgave. Uden en dejs. Skal vi lige se, at det er den her. Der er en af æskerne, jeg lige skal have byttet ud. Der. Sådan. Og her. Så. Nu har jeg et stykke tape i bunden, og jeg har 7 æsker. Det skal jeg ikke have. Jeg skal kun have 6. Det her var den, der var anderledes. Så den fjerner vi lige. Den skal vi ikke bruge. Vi skal have 6. Og jeg har faktisk stadigvæk 7. Jeg har lavet mange. Flere end jeg troede. Den der er fin. Den der er fin. Den der er fin. Og det er fordi en af dem har ikke dobbelt lukning, tror jeg. Det har jeg lavet. Og så er der en af dem, der var klippet lidt skæv. Hvor jeg havde ødelagt det lidt. Det er nok denne her. Næ. Når jeg sidder lige, der er en, jeg fik klippet et sted, jeg ikke skulle klippe. Det er den her. Se, der er sådan, det skulle den ikke have været. Vi tager den her i stedet for. Så har jeg tape på alle de dele her. Og så tager jeg simpelthen bare striben af. Sådan. Ligger den ned. Tager båndet. Og tænker, jeg skal have det i den længde. Og så sætter vi den her på. Sådan. Nu skal jeg lige huske, at jeg har åbningen samme vej. Ellers så... Så får jeg pludselig en æske med forskellige åbninger. Så tager jeg den næste, og den sætter jeg lige op til kanten. Og så strækker jeg båndet ud her. Sådan. Denne her. Tager lige og... Ups. Sætter den op til denne her. Strækker båndet ud. Sådan. Og en mere. Sådan. Nu skal vende den rigtige vej. Det er den vej. Ja. Op til siden. Det kunne jeg jo også have gjort, hvis jeg havde dekoreret den. Så var det måske lidt nemmere, hvilken en vej, der skulle være hvad. Men jeg har åbningen ned. Fordi sådan kom jeg til at sætte den første. Så skal jeg jo have alle åbningerne ned. Jeg holder den igen til kanten. Og sætter det her bånd på. Og så tager vi den sidste. Skal vi se, om jeg kan få den til at slippe her. Og de film, jeg mangler at lægge på YouTube, skal nok komme. Jeg har bare lidt travlt. Sådan. Hvis man nu er usikker på, om det her holder, fordi nu har jeg lavet sådan en lang... ting her. Hvis man er usikker på, om tapen holder, så kan man jo skære en lille, eller ikke en lille, men sådan flere små af sådan nogen her. Nu laver vi dem bare på slå. Så laver man sådan nogle små nogen her. Og så hernede i bunden, kan vi lige, vi samler den lige sådan. Og det man så kan nu, det er, at nu kan man binde den her op. Men hvis man herude sat sådan nogen her, så holder de jo på båndet. Og det kan være, at man på dem her, man sætter, at man måske synes, skal man bare lige huske at vende æsken den rigtige vej, men man synes måske, at der skal sidde sådan en blomst herude på den der midterstrop, man sætter på. Vi lige prøve at finde en af dem, der er lidt mindre.
hvis jeg har flere af dem. Den her lidt mindre måske. Nej, jo. Så kan man jo sætte sådan en på, og så en julestjerne. Det kan godt være, at jeg lige gør det, at jeg lige skal over og finde i min kasse. I er ikke på vej til at stikke af, vel? Men det, jeg egentlig ville, det er, nu har jeg alle mine åbninger her. På alle de her æsker. Tudelut. Den her lige trykket ned. Den skal vi lige have op. Vi skal have lige op, op, op. Og så kan man så med det her bånd. I holder ud. Perfekt. Så kan jeg jo nu binde den her sammen. Samler den lige lidt mere. Man skal selvfølgelig med det tape, man sætter herude, måske lige sørge for, at her, hvor man starter og slutter, at der er lidt mere afstand i tapen. Men nu kan man jo lave en fin sløjfe, eller man kan sætte båndet, så den kan komme op og hænge. Og så har vi alle de her æsker. Sådan her. Som man jo så kan pynte, som man nu vil. Og der er et par af dem, jeg ikke har fået trykket nok her, så de lukker ikke helt. Men ellers må man jo finde en måde, hvordan man lukker det her på. Og det kunne igen være sådan en blomst, man valgte at lime fast her. Og så må man jo lige sige, at du skal altså tage blomsten af. Den kan også bare være sat på med en glue dot. Men jeg tænker, at vi herude kunne vi jo egentlig godt lige gøre noget, så jeg finder lige hernede i min æsker. Vi går lige ned i Susses æsker. Og så finder vi det, der hedder julestjerner. Så der har jeg et helt hav af julestjerner. Så har I også set, at jeg har de her kasser med julerester i. Og der kan man jo kigge lidt og sige, har jeg noget, som jeg gerne vil bruge til det her. En sød lille juletekst, men vi skal have noget, der er noget andet farve. Og kan jeg finde en, som i forvejen har den rigtige bredde, så er det jo så meget nemmere. Se, den kunne egentlig godt bruges. Så nu tager jeg lige den her rest. Så tager jeg min skærmaskine, og Lasse skiller ud. Far er kommet hjem. Så tager vi skærmaskinen, og så skærer jeg bare sådan nogle små striber her. Jeg tænker, at de skal være 3 tommer. Og vi skal bruge 6 af dem. Det var 1. Det var 2. 3. 4. 5. Og en 6'er. Sådan. Så har vi lavet dem. Så kan jeg gemme den her rest, eller jeg kan smide den ud. Det er jo helt op til jer, hvad I synes. Og så vil jeg simpelthen putte sådan en lille hold mit bånd fast, hvis min tape svigter på her. Og det gør vi lige hele vejen rundt. Og for den ikke skal være lidt kedeligt, eller kedelig, så tænker jeg, at vi sætter en julestjerne på os. Og så kan æsken jo ikke stå, så det skal jeg lige være opmærksom på, hvis jeg godt kunne tænke mig, at æsken kom op og stå på en af de her fronter for eksempel. Det kan jeg jo ikke, hvis jeg sætter julestjerne på alle sider, så det skal jeg lige overveje. Hvordan vil jeg gerne have, min æske skal være? Men nu starter vi lige med at lave sådan en hele vejen rundt her. Det kunne måske godt have været en lille smule kortere, men jeg tænker, det går. Og vi skal lige her på den anden side her. Og mønsterkartonet, det kunne også sagtens have været vendt i den anden retning, men det går jeg ikke så meget op i, fordi jeg bruger bare rester, og jeg kommer til at dekorere det, så der er ikke nogen, der lægger mærke til, at min tekst, den står. Der trykker jeg lige låget ned i. Min tekst, den står denne her vej. Det er der ikke nogen, der spotter. Så tager jeg lige nogle af mine julestjerner, og så skal jeg jo selvfølgelig lige beslutte,
Den her, den hiver vi lige op. Jeg skal jo selvfølgelig beslutte, vil jeg gerne have, at min æske skal stå sådan her på den her flade, når den bliver givet, og så er der en eller anden dekoration her. Eller vil jeg bare give den liggende? Det skal jeg lige beslutte. Men nu tager vi nogle af de her julestjerner. De her, de er lavet med mica. Og det er nok dem, jeg har mest af, så jeg tror faktisk, det bliver dem. Og så vil jeg simpelthen bare putte en klat på. Og så sætter vi en fin en her. Og en klat på. Lige i midten. Og her. Og den næste her, hvor vi har båndet, der laver vi også en. Og vi kører til den næste. Og der er det gode jo, hvis man lidt ligesom mig har lavet sådan noget fabriksnåde og lavet en masse ting i forvejen, så kan projekterne faktisk laves ret hurtigt. Og det er egentlig meget godt, når jeg nu skal til svigermor i morgen og ikke sådan lige helt har planlagt, hvad hun skal have med, eller hvad hun skal have. Ikke min svigermor, min eks-svigermor. Sådan der. Så er den jo rigtig fin her. Tog en til Danmark. Dejlig, dejlig. Så skal jeg heroppe på låget, skal jeg også have lavet en eller anden form for dekoration, for ellers er den jo lidt kedelig. Og det her, det var en af de store. Jeg skal lige prøve at se. Jeg skulle også have en af de små, men den er måske smidt ud. Det tror jeg har. Men jeg tager lige den her, og så gør jeg ligesom jeg gjorde før. Nej, den har jeg her. Den var lige her, tror jeg. Så prøver jeg lige, om den her ikke sådan passer meget godt. Størrelsemæssigt på dem alle sammen, de skulle den gerne have. Sådan her. Det tror jeg, den er. Og så finder jeg jo et eller andet stykke karton, og måske har jeg noget rest. Måske har jeg ikke, men jeg har altid nogle rester, så det er bare lige med at finde den rigtige rest. Hvad skal vi tage? Nu er det noget, der er rødt. Så tror jeg, vi skal tage denne her. Det er også en eller anden rest. Så der vil jeg simpelthen bare tage denne her, og jeg vil ikke gøre det så besværligt for mig selv. Så jeg vil bare lige... Jeg skal bruge 6. Og for at gøre det nemmest, så gør jeg bare sådan her. Upti. Det var 1. Så tager vi lige den næste. Den kan vi lige se, om vi ikke kan få heroverfra. Så vi udnytter kartonet mest muligt. Den røg måske lige langt nok ud. Vi prøver, om vi ikke kan, om den ikke går. Ellers så må jeg lige lave en ekstra. Det tror jeg ikke, man ser, at den mangler et lille bitte hjørne. Så tager vi en mere her. Og klipper op. Og vi tager en i den anden retning. Og så... Hvis man er heldig, det var vi, så skulle den her nemlig gerne passe sådan nogenlunde. Ikke helt. Den er lidt skæv i vinklen. Om det er så mig, der har klippet noget skævt, eller ej, det ved jeg ikke. Men vi får den til at passe til vores skabelon her. Og vi trimmer lige sådan. Og sådan her. Den her kan man jo også bruge til at have trommer i, tænker jeg. Jeg har ikke nogen af de nye trommer, så jeg kender ikke helt størrelserne på dem. Jeg overvejer stadigvæk, om jeg skal have den størrelse eller den pakke, der er kommet med 2 trommer i. Men det kan godt være, at den efterhånden er ved at være udsolgt. Det er jeg faktisk ikke helt styr på. Men ellers så kunne det måske være, at der kunne være nogle af de trommer dernede. Jeg tror, jeg har... Det har jeg ikke. Jeg har 5. Jeg har 5, så vi må lige lave en mere. Se, den passer jo næsten perfekt her. Så
så ser vi, om det også passer perfekt, når jeg sætter dem på. Sådan en her. Jeg skal lige drejes lidt, for den havde en lille ujævn kant der. Den tror jeg, vil have her. Sådan. Det skal jeg nok regne med, at den er usolgt. Nå. Der er en der ikke vil lade mig være optimist, hva'? Men får jeg den ikke, så får jeg den ikke, så lever jeg den også uden. Men det var bare lige en tanke, at måske så kunne man lave nogle af de her, så de passede til trommerne. Men jeg kender ikke målene på den tromme, så derfor så kan jeg ikke sige det med sikkerhed. Sådan der. Man kan også gøre det her på bagsiden. Man behøver jo ikke kun at sætte det på den her side, der er åbningen. Men det vælger jeg at gøre. Sådan. Den bliver da fin. Sådan her. Og selvom mine kartonstykker nu her ikke er skåret sådan måske i den helt perfekte vinkelgrader og så videre, fordi jeg har klippet dem i hånden, så er det simpelthen så lidt, at det kan ses. Og selvfølgelig, hvis man er perfektionistisk, nå, det skal jeg lige have hjælp til at få op, så kan det godt være, at man bliver ramt lidt af, at Sus, hun gør det på den her måde. Vi skal også lige have lavet en hjælpe, åbningen, tænker jeg. Og det gør vi lige om lidt. Vi lige har dem her på. Sådan. Og så skal jeg lige have den der op. Og det er jo, fordi jeg ikke har noget i den, så vil jeg kunne få proppet dem her ned. Sådan. Hvis man godt vil have et hjælpehåndtag på de her åbninger, så kan man jo tage noget af det karton, man fik i overskud fra tidligere. Og så laver man så nogle små. Dem kan man også skære, så de bliver præcise. Det afgør I selv. Men man laver sådan nogle små håndtag her. Sådan nogle her. Så tager lige et par stykker mere. Og en mere der. Og det behøver man ikke, men det kan hjælpe i forhold til, hvordan æsken åbnes. Og måske kan det også hjælpe, hvis låget ikke lukker sådan helt perfekt, som man gerne vil have. Så har man sådan nogle små, som man lige limer sammen, så de bliver lidt mere kraftige. Og så det, der er tanken nu, det er, at man tager sådan en her og limer på her, så den kommer til at stride op. Så det gør vi lige. Og I bestemmer jo selv, hvor de skal sidde, om I vil have nogen på. Nu prøver vi lige at gøre det på min her. Så de får lige sådan et lille åbningshåndtag på alle sammen. Og der vil jeg bruge det samme sådan princip, eller hvad man skal sige. Jeg vil gøre det hele vejen rundt, og jeg vil gøre det i samme side, og nogenlunde samme højde og afstand. Jeg tager det næste her. Seks, fire. Jeg skal bare lige forstå, er det Danmark, der har 6, eller har Danmark 4? Jeg kigger slet ikke med på noget. Jeg overvejede, om jeg skulle finde et eller andet, der kunne stå ved siden af mig og vise, hvad det var. Men jeg tænkte, det går nok. Og jeg tænker også, at vi er ved at nå ved vejs ende. Danmark har 6. Nå, det var godt. Tak. Det er lidt, hvordan folk vælger at skrive. Sådan der. Så mangler vi to håndtag her. Tak, tak.
De skulle også gerne vinde. Det synes jeg, at de har fortjent. Sådan. Og den sidste her. Og det her behøver man jo ikke at gøre, men hvis man bare synes, at der skal lidt hjælp til det her. Hvis jeg bruger det her til eks-svigermor, jamen så er det en dame i 80'erne, som måske skal have lidt hjælp til at finde ud af, hvordan åbner man sådan en æske her. Så nu har vi lavet de her små håndtag. Og så skal jeg lige rette her, for der blev den bukket lidt skævt på et tidspunkt. Og så skulle det gerne være sådan, at den måske også lukker lidt bedre. Man kan trække dem her lidt ud. Man skal bare passe på, at de ikke bliver trukket for meget ud i bunden, fordi så lukker de altså lidt skævt. Se, nu lukker de rigtig fint, de her. Så de får lige et lille udtræk her hos mig. Så glider de lidt bedre ned i og sidder i spænd. Det er også derfor, jeg ikke limer den der foldning, vi har indvendig i kassen. Dem her, de er ikke limet på, for så skubber de også en lille smule ud. Og det er simpelthen med at få de der gratis hjælpeting. Og hvis man så får skubbet for langt ned, så kan man lige tage fat i håndtaget og løfte den lidt op. Den her er ikke lige så meget i spænd, som de andre er. Så må den trykkes lidt mere. Men der er jo ikke rigtig nogen, der herfra ser det, men man ser de der åbninger her fra siden, eller håndtagene her fra siden. Og så kan man jo på forsiden vælge at lave en eller anden lille opsætsting måske. Det kan også godt være, at man vælger, at man vil have et eller andet sådan på alle dem her, så det ser pænt ud, når den er lukket, og det ser pænt ud, når den bliver åbnet. Jeg har ikke... Jo, jeg har en rød mere. Og det var ikke nok. Har jeg en tredje rød? Jeg ved ikke, om jeg har nogen klar, men ellers så kan man... Så må man lave sådan en... Vi laver noget hvad andet tingeling her. Så kunne man gøre sådan, for eksempel. Ja, det er gummi af hans nisser. Fra et år eller to siden, tror jeg. Sådan i forskellige art. Den der sidder på en gynge. Og de andre står bare. Jeg ved ikke, hvad vi skulle bruge ham der, der holder på skægget. Fordi der er en danse, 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 danse. Og så de her, det er nogle andre. Jeg rigtig godt lide dansenissen. Det er nok min favorit. Sådan. Så der kan jeg jo sætte dem her på, der lige giver lidt ekstra her på, på låget. Det tror jeg egentlig bare, vi gør. Det er sådan noget, jeg har lavet tonsvis af, når jeg sidder og leger med mine kartonrester. Og så kan man jo altid have en lille hilsen, hvis man synes, at der skal være det. Den kan man sætte på, eller man kan have noget, der... det kunne være, hvad er det, hun hedder? Simple and Basic. Der har de her, jeg har dem faktisk lige her. Der har de her tag, man kan lave, hvor man præger noget i. Der har jeg også dem, der hedder glædelig jul og god godt nytår, tror jeg, det er, de hedder. Dem kunne man jo også sætte på, så de ligesom sådan dinglede lidt på den her æske. Sådan her. Og så håber jeg ikke, at der er nogen, der kommer efter mig og siger, du har kopieret gavlhuset, fordi det har jeg i princippet ikke. Lige denne her, den har jeg kopieret af Naja, og det er egentlig en udgave, jeg tidligere har lavet i nogle firkantet. Sådan her. Og de firkantede, som jeg viste tidligere. Og du skal lige have lidt lim deroppe i toppen af hugen. Der ligger en film inde på YouTube. Og det ligger også her i gruppen, hvor jeg har delt et link til alle mine juleting. Der burde både være
adventskalender og julekalender og julekort og en hel masse ting. Mit tv, mit netbriller, tv-boksen i tu. Man skulle tro, det var mandag. Ej, jeg synes, det er godt, det er tirsdag, jeg er fri i morgen. Jeg skal nå flere forskellige ting. Hund til dyrlæge, spise hos eks-svigermor og passe barnebarn. Og så jeg har travlt i morgen på min fridag. Så tænker jeg, at det her, det bliver det, I får fra mig. Så skal jeg nok prøve at lave nogle fine billeder. Se, hvis den her bliver ved med at gå op, så kan det være, at jeg snyder og lægger sådan en ekstra stykke ind i, der kan holde på den. Vi kan lige tage den op. Den ser sådan her ud. Ude på siden. Og sådan her. Og når vi binder den op, det kan vi godt lige gøre, så havde vi sat den sammen, så det nu er nogle æsker, der er sådan her. Og så vil mine næser nu stå i rigtig retning, fordi jeg lod den smutte med rundt. Og i bunden ser den sådan her ud. Og det her holder på mit bånd, hvis mit tape jeg ligesom sat på langs. Det bliver doven på et tidspunkt og ikke vil holde. Så hænger de her altså stadigvæk sammen. Bagsiden her har jeg ikke gjort noget ved. Den er bare rød. Og så kunne man jo lukke. Og I kan også lige få lov til at se igen min lille tegning. Hvor at jeg viser, hvordan man måske kunne lave det som et juletræ. Og jeg viste også, at hvis man bruger fire, så tager man udgangspunkt i en trekant. Og så sætter man en på her, en på her og en her. Så får man en større trekant, og så har man i princippet en adventskalender. De her, det var Alasus-æskerne. Denne her, det var en gummiapan-æske. Kalder jeg den, fordi det er Janettes model, jeg har valgt at lave større, hvor man åbner de her tre flapper. Så det var gummiapan udgaven og en måde, hvordan man kan lukke den på, så man ikke skal lime den. Den allerførste, jeg lavede, den limede jeg, og så måtte jeg ødelægge den for at få indholdet ud. Og det kan jo godt være lidt ærgerligt. Så var der denne her. Denne her model er lavet i et A4-papir. Det er de her også. Et A4-papir per æske. Denne her er lavet i en 12x12. Jeg kunne godt have lukket denne her, ligesom den, op i toppen. Men jeg har valgt at samle de tre spidser. Den pæneste lukning bliver, at man starter fra ryggen, putter båndet udvendigt fra ind, og så trækker man det ud i midten af den, der skal være fronten. Så får man den pæneste lukning. Her kan I se en, hvor jeg ligesom har flettet op, ned, op, ned, op, ned. Der får man en lidt anderledes lukning, og der er større chance for, at den kommer til at gabe i det her, hvis man får stramt for meget. Og de her er ret store, for de er 5,5 tomme i højden. Så jeg tænker, at de der juletræer fra Dandice kan man godt have i. Og jeg tænker altså også godt, der burde kunne være noget af de nye trommeværk. Jeg skal nok få taget nogle billeder. Det tænker jeg gør i morgen. Og jeg skal nok få lagt nogle film på YouTube. Det må vi lige se, om det bliver i morgen. Og ellers så ligger det jo herinde i 30 dage. Men det er mine æsker for i dag. Hov, så skulle jeg jo lige vise jer. Det skulle jeg. I skulle lige have lov til at se min bog her. At man kunne også arbejde lidt på at få samlet æskerne, så man lavede en julekalender ud af det. Så det var egentlig alt for mig. Vi kan lige tage den her, selvom den er overmalet lidt. Nu tager den lidt op i højden. Princippet. Jeg skal lige skrive lidt mere. A4. Eller 12x12. Nemlig, jeg tegner lige. I får lige den med os. Hov. Ja, det her det er 12x12. Dudlululut. Dudlululut. Og
Så skal vi have den røde. Den røde, røde, røde. Den er her. Nej, vi laver en. Den røde bliver til en streg. Det tror jeg bliver nemmere. Sådan. Og så havde vi prikkerne der, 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 der. Og den skal nok komme ind i billedet. Sådan. Så tager vi den her op. Og så skal jeg lige sikre mig, at I kan se. Det kan I godt. A4. På den lange led. 3 3/4, 7,5, 11 1/4. Så får man en tynd stribe her. Så vendte man arket om. Tog den ene side, 3 1/4, vender modsat, og 3 1/4 her. Så er vi helt sikre på, at de her sider bliver nøjagtigt lige store. Og det er lidt vigtigt for at skabe den flotte trekantsfacon. Så lavede vi nogle markeringer heroppe og i bunden, hvis man vil lave gummiabandsudgaven, eller denne her stående udgave. Så skulle man lave alle prikkerne, og det er ved 1 7/8, 5 5/8, 9 3/8. Hvis man vil lave denne her, hvor man laver æsken, så må man lige se filmen igen. Men så skal man kun bruge denne her i midten på den nederste del. Ikke de to andre. Men der må I lige se filmen igen. Hvis det er 12 gange 12 ark, det er det samme, vi gør. 3 3/4, 7,5, 11 1/4, det her stykke bliver lidt bredere, vender, 3 1/4, vender tilbage, 3 1/4, og så får vi et bredt stykke. I kan også vælge, at det her stykke karton, det hedder 12 gange 10. Et af 4, det hedder 8 1/4, tror jeg. 8 1/4? Ja, det må det hedde. 8 1/4. Og det kunne I også lave smallere, så bliver æsken jo bare smallere end det, der er her. Men I har fra 12 ned til 8 1/4, hvis I gerne vil bruge 12 gange 12, så I kan bare lave den mindre og mindre ved at skære noget af den i bunden. Det håber jeg giver mening. Så det var, det var dagens lille tegning, og jeg holder den lige i 30 sekunder, så I kan sige klik, klik, for jer, der gerne vil tage et billede. Det tænker jeg, det har I gjort nu, og ellers så må I se filmen igen og give det et forsøg mere. Så tænker jeg, at det er alt for mig. Og jeg siger tak til Naja, fordi hun inspirerede mig til denne her. Og for dem, der måske ikke lige var med i starten, så er det denne her, jeg har lavet tidligere, som man kan finde. Den her ikke dekoreret, men den kan man finde inde i gruppen over jul, eller ikke i gruppen, på YouTube, og den åbnes ved æsker her. I princippet kunne man tage 4 T-æsker og sætte sammen på samme måde, men der bliver vist, hvordan man laver hele denne her, hvis man går ind og kigger på min gamle film. Så jeg tænker, at det er alt fra nu. Kunne vi ikke se, om de her kunne ligge lidt her og støtte, så man kan få lov til at se lidt af det hele her. Den her kan være lidt svær, men vi lægger den skråt der. Så vi er oppe ned og spise min mad og se resten af håndboldkampen. Og så uploader jeg noget film i morgen, tænker jeg. Ser, hvor meget jeg når. Men tak, fordi I kiggede med. Det var som altid hyggeligt, hyggeligt, hyggeligt. Vi ses på torsdag over hos Luna Hobby. Og I skal ikke lave gummi i Japan. Jeg tror måske, vi skal lave en lille julebog, måske. Det skal jeg lige nå at planlægge i morgen. Men tak for nu, og vi ses. Hej hej.